Øj, hvor ser du godt ud? Hvad hedder du? Gustav. Goddag, Gustav. Ikke så hårdt, Gustav. Prøv lige en gang til, ikke? Har du taget din mor med? Ja. Så slader jeg. Jeg slader! Se nu, hvor du skal lyde, når du kommer hjem. Du trykker mig så hårdt. En gang til. Nej, nej. Jeg vil også. Hvad sker der på din far? Han har også fast en under armen med tand. Det er slemt med dig. Han har bukser. Hold op, jeg tror, der skal meget til her, hva'? Jeg tror faktisk... Jeg ved da hvad? Jeg tror faktisk, vi er nødt til lige at gå i gang her. Han er lidt støvet. Er det din far? Ham skal vi vist lige have støvet lidt af, hva'? Nå, han... Jeg kan jo se, at jeg bliver nødt til at lave det op for det hele.